Hej og velkommen til den her video. Her der har vi Nova Pleco med i dag, og det er egen fri vilje. Knoppers, det er det vi skal lave. Simpelthen knoppers. Og hvor fanden? Nå, hej Anton. Hej. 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 Hey. Det er 70% lort. Vi har i hvert fald, vi har lavet krispulver, vi har kakaopulver, vi har... Lort. vi har vaniljesukker. Vi har kosaft. Det drikker han så meget af. Kosaft. Jeg kan faktisk spille en hel liter af det her. Okay. Udover det, så har vi honey. Og vi tager til at starte med, og tilsætter noget hvidvin. Køl. Okay, så vi tilsætter lidt mel efter, der skal cirka 100 gram i, og det er der der. Og så... Så tager du tager din halve kiks og drysser... Okay, så du også den anden halve i. Er du okay? Jeg tisser bare. Det er måske faktisk... Det er bare fordi, man skal to halve kiks i. Når man laver knoppers. Der skal en del i. Vi simpelthen er tilsat noget vaniljesukker, som giver en rigtig dejlig smag. Og det gør vi sådan der. Det er faktisk ved at lime knoppers. Det ser rigtig lækkert ud. Så, yes, sådan der. Når vi så har tilsat noget honning, så gør Anton det, at han lige tager en lille smule rundt. Så fine. Og det her dreng, det er... Det er træls. Det her... Det er altså ikke noget, man gør derhjemme. Jeg kan ikke lide at pisse. Okay, så det vi gør, det er, at vi lige tager og drysser en... Og så gør vi sådan her. Ups, det må du... Er vi okay? Ja. Jeg vil overrække denne mælk til Anton. Den er lige. Nu har vi tæmt ovnen, og vi skal putte vores knoppersblanding i. Det er blevet virkelig lækkert. I skal huske at ligge og posere foran ovnen i 20 minutter, for ellers får den ikke så får I ikke den bedste knoppers i verden. For ellers får I ikke den lækre sprøde glans, som man får, når man poserer. Og hvis I kommer helt herned, så kan I faktisk, jeg tror lige, I kan se ind i ovnen. At der er at knoppersne, de simpelthen er ved at være færdige. Nu er vi altså klar til at tage dem ud af ovnen, og så. Og I skal lige være opmærksom. Så for helvede. Kraften, de er varme, altså. Det er altså ikke for sjovt. Ah! Vi skal køre over på et andet kamera. Det kan jeg spørge, drenge. Vi prøver at smage på den. Det er faktisk Oscar, der har talt. Ja. 3, hvad skal det? 2, 1, nu! Tusind tak fordi I så med i den her food special med Nova Pleco. Og der kommer til at være link til deres kanal nede i beskrivelsen. Og der kommer også til at være en opskrift på det her. Så tusind tak fordi I så med. Hvis I kunne lide den her video, så giv den en thumbs up. Og hvis I elsker katte, så er det jo bare godt for jer. Vi ses! Katte er sej. Hej! Jeg skal lige ud og gøre sorte.